Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge jalleplader under pres? Skal man købe sine varme lamper på kongres? Hej børn. I dag er vi taget ud i regnskoven for at undersøge, hvorfor det er, at folk gerne vil fælde den dejlige regnskov. Dermed slå alle de fantastiske dyrearter ihjel. Mit navn er Dr. Luskebusk. I dag skal vi snakke med en ekspert om regnskoven. Kom med. Goddag. Goddag. Professor Dumbledore. Ja. Meget hilset. Hvad siger I? Jamen, vi skal jo gerne snakke om regnskoven med dig. Ja, det er klart. Jamen, du er jo ekspert, kan jeg man er sige. eksperten, kan man næsten sige. Ja. Jamen altså, I kan allerede se bare ud fra det her. Prøv at se, hvor frodig og hvor smuk skoven er. Hvis vi kigger op i træerne, så er jeg sikker på, at vi kan finde fuglereder, hvor de har sig. Ja, vi har allerede nogen heroppe. Men ja, det er frodigt. Ja, det må man det sige. er- Det er det godt nok. Det er et vidunderligt. Men hvorfor, tænker man? Hvorfor? Vil folk nedrive regnskoven? Jamen, det er jo det. Og det er det, folk de gerne vil. De vil jo gerne fælde regnskoven og dens frodige natur, og i stedet for plante olieplanter. Lige præcis. Og lige præcis. Og så kan man gå ind og snakke om det jo ikke er på en måde egoistisk. Ja. Ja, også. Jeg tænker ikke på dyrelivet. Hvorfor er vi vigtigere end dyr? Det er jo det store spørgsmål. Er Det er dyreliv det. Ja. vigtigere end et menneskeliv? Ja, vi er i dag taget ud på Aalborg Universitet for at snakke med en professor, som har godt styr på det med regnskoven. Jeg tror, hans kontor ligger heroppe. Og her kan man så se en masse uddøde dyr. Og hvis det går, som det går med regnskoven indtil videre, så kommer orangutangen også snart til at slutte sig til de her dyr. Så ud til. Hej. Vi skulle gerne snakke med dig om regnskoven. Ja. Der er først og fremmest. Hvorfor fælder de regnskoven? Ja, altså det er jo for at få plads til oliepalmetræer. Ja. Og hvad er det for noget? Det er jo træer, som vi udvinder biobrændsel fra, så vi kan få brændstof og flere forskellige ting. Ja. Men er det egentlig det værd, hvis man for eksempel tænker over et dyr som orangutangen, som det ser ud lige nu, vil være uddød allerede i 2022, hvis man vil ved med at fælde regnskoven til fordel for de her oliepalmer? Jamen, altså brændstoffet bliver jo udvundet, så vi kan køre bil og til benzin og diesel og flere forskellige ting. Og vi skal jo overleve. Hvordan vil du ellers Det komme du rundt? siger er simpelthen, at du synes, at det er rigtigt at slå dyrene ihjel. Hellere dyr end menneskeliv. Det var sådan en holdning for Sissel. Vi er nu taget ud i regnskoven for at besøge nogle aktivister, som har gjort det til deres æresag at blive netop dette træ, indtil de stopper med at fælde regnskoven. Vi vil ikke ned! Dyr skal være i fred! Vi vil ikke ned! Halløj deroppe! Dyr skal være i fred! Undskyld, hvordan klarer I egentlig at bruge? Ja, tak. Det er let. Altså, vi har proviant heromme i rygsækken til flere uger, så det er ikke noget problem. Vi er gode til at overleve på de gamle primitive metoder. Så. Altså, hvis dyrene ikke skal overleve, så skal vi heller ikke. Det er vores holdning, altså. Så I regner med at dø i det træ, hvis dyrene dør? Ja. Ja, så længe at vi kan være her, så er jeg godt klar over, at orangutangen vil uddø i år 2022, hvis ikke de lader være med at fælde disse her smukke træer. Så derfor så bliver vi her, og vi støtter dem. Ja. Over 1,8 millioner hektar af ren skov bliver fældet hvert år. Det er vi her for at stoppe. Hvorfor er dyr vigtigere end brændsel? Vi ved nu, at der hvert år bliver fældet utrolig meget regnskov til fordel for plantning af oliepalmer. Og det er en ting, som deler vandene i befolkningen. På den ene side har man brug for oliepalmerne til at skabe nyt brændstof, i stedet for de fossile brændstoffer. På den anden side gør det, at man udrydder noget af alt det dyreliv, fantastiske dyreliv. For eksempel orangutangen hvert år. Hvor du står i det dilemma, det kan du gå hjem og tænke lidt over. Kan man virkelig lave gode penge på noget græs? Skal man selv lægge jalleplader under pres? Skal man købe sine varme lamper på kongres? Eller vente til de kommer på lager som rest? Kan man virkelig lave gode penge på noget græs?